Velkommen til Skrald, eller Byt til Nyt. Vi er kommet en tur på landet, hvor jeg har simpelthen fået øje på et fint møbel, et gammelt dansk kvalitetsmøbel fra cirka 1960'erne, vil jeg tro. Det er simpelthen monteret ovenpå et rigtig fint gammelt komfur. Jeg tror, det er mærket Voss. Og ved du hvad? Med lidt lak, så er det så godt som nyt. Ja. Lugten af gammel and steger på mig her i den her lækre vintertid. Når man ser på den her finish, så jeg håber ikke, vi har den kommer. Så kan man se, at det er rigtig fint træ. Rigtig fine materialer rundt her. Sådan der. Og jeg tænker sådan noget vil have en værdi på markedet på omkring mellem 500.000 til 1 million. Og det er simpelthen på grund af det her lille messinghåndtag. Det er mange penge værd. Samtidig med så har den afklæbelige bak, og det er også noget man virkelig brugt mange penge på en gang. Det er rigtig mange penge værd, som man kan se. Det er en samleobjekt. Jeg tror lige, vi går ind og spørger ejeren, hvad han skal have for det. Kom en gang. Nå, vi må hellere ind og spørge ejeren. Hov, hvad sagde den? Nå, det må være ejeren, der kommer der. Nå, for satan. Okay. Undskyld. Jeg skal lige høre... Du har et rigtig flot møbel herovre. Det står der på komfuret. Nej, jeg tror, det er sikkert 1 million værd. Det var cirka 1 million værd. Nå. Hvad skal du have på komfuret? 100 kroner. Det er i orden.